Og vi skal ligesom til at blive én samlet flok. Og det har jeg en særlig metode til. Og derfor skal I rejse jer op. Og så skal I se, om I kan trække ud. Bare rejse jer op. Og trække ud, så I danner en masse rækker på midten. Og så kigger I alle sammen den vej. I kigger alle sammen mod syd. Står I alle sammen sådan med hinanden. Og nu kommer det værste. Jeg hopper ind her. Så begynder vi alle sammen at se hinanden. Bare se at komme i gang. Ja, det er rigtig godt, når I har siddet i bus her hele morgenen, ikke også? Og... og så vender vi os om, og så vender vi os om og tager den anden vej. Og man må godt snakke imens. Ah, det er godt, hva'?